Danmark, der bruger vi i stedet mellem 17 og 18 milliarder om året på annoncekroner. Og det er man nødt til at forholde sig til. Og man er også nødt til at forholde sig til, hvordan markedet ser ud, og man er nødt til at forholde sig til, hvordan konkurrenterne, hvor meget konkurrenterne bruger. Fordi hvis du har 4 konkurrenter, der bruger 20 gange så meget, som du bruger, så har du en udfordring, fordi så bliver du nødt til at finde et sted, en eller anden form for white space, hvor du kan gå ud og eje det marked. Ja, hej, det er Martin. Så kom vi på med Bastian fra Synthese Digital. Og Bastian, han kan altså ikke se os lige nu. Der er et eller andet med Zoom, og jeg ved ikke, hvad det er. Det kan være, det bliver brugt over hele verden. Så jeg beklager de tekniske udfordringer, men 8 minutters delay, det må vi i de her tider håbe, at I har fået lavet en kop kaffe, og så egentlig læner jeg lidt tilbage og hører lidt omkring området, vi skal snakke om i dag. Jeg er gammel jæger. Jeg fik jagttegn, da jeg var 15 år gammel, og når man var jæger, så skulle man ud og skyde til målet. Og nogle gange så ramte man, nogle gange ramte man ikke, og nogle gange kom der flere ting, man skulle skyde på, og da jeg lærte engelsk tilbage i sin tid, så er et mål, det hedder target. Og første gang, man skyder, det er fint, men nogle gange så vender den her an rundt, man skyder efter, og så skulle man så have et retarget. Og Bastian, jeg ved ikke, om det er en korrekt måde at ligesom indlede til området retargeting. Jo, det er faktisk en ret fin måde at snakke om retargeting på, fordi at man kan sige, retargeting er jo ikke noget, der er super nyt. I marketing er det jo helt sådan, at der skal helst være det nyeste buzzword, der tager al opmærksomheden. Men retargeting har man i princippet gjort rigtig meget i mange år, og det er ikke noget, fordi det er sådan en specielt ny metode, men det er en rigtig vigtig metode, og det er en vigtig metode, fordi at det giver dig mulighed for at bibeholde en kontakt til en bruger, som har vist interesse på websitet, og det er også sindssygt vigtigt. Så hvis ikke man har retargeting i dag, så har man ikke den samme connection og har ikke den samme mulighed for at geneksponere og dermed genaktivere interessen for en bruger, der har været inde og vise interesse. Så nogle gange som iværksætter, så kan man jo godt sidde og famle lidt i blinde og være sådan lidt, hvad fanden sker der, og hvad med alle dem, der kommer ind på en website, hvorfor kommer de ikke tilbage igen? Der er nogen, der hedder Comscore, der har lavet en undersøgelse, der viser, at 95% af de virksomheder, eller de personer, der besøger dit site, de kommer aldrig nogensinde tilbage igen. Og så det har også lidt at gøre med, at man ligesom skal prøve at forstå, hvad brugerrejsen er i forhold til ens eget produkt og i forhold til ens marked. Næsten alle har jo 3, 4, 5, 6 forskellige konkurrenter. Nogle har mange flere. Men hvis du har flere konkurrenter, så skal man prøve at forstå, hvordan brugerrejsen fungerer. Sådan så når en brugerrejse starter, så starter den jo i princippet på Google, hvor man sidder og søger lidt om nogle forskellige produkter. De fleste kender det fra rejsebranchen. Hvis jeg går ind og skal til New York, så søger jeg typisk på billig flybillet til New York, eller direkte flyvning til New York, eller noget af den stil. Så er jeg inde og undersøge måske 3-4-5 forskellige selskaber, som alle sammen flyver til New York. Det er ikke sikkert, at jeg lige bestiller den rejse den dag, men det er det spædeste stik i min brugerrejse overhovedet. Og derfor så er det også super vigtigt, at man ligesom er med der fra starten af. Fordi at de færreste brugere, de går ind og booker fra den første søgning. Så man laver noget research, og så efterfølgende den næste uge, så gør man sig klar til at købe. Og sådan er det med rigtig mange produkter, og derfor så er det også vigtigt at have retargeting. Fordi med retargeting, der kan du få genaktiveret interessen. Og derfor så får vi dem tilbage igen i folden. Så det er derfor, det er rigtig, rigtig vigtigt. Så der er en lang række andre bonusinfoer, som jeg lige kan komme ind på også. Det var, jeg synes, det er så interessant at lave de her talks, vi laver her, fordi vi har fat i, du er jo en af de her gode sværvægtere i Danmark inden for det her nicheområde, som for mange af os ikke rigtig forstår, hvordan teknikken ligger og psykologien ligger bagved. Så du har rent faktisk kommet meget, meget dybt, så enten så skal vi snakke 25 minutter mere og small talk, men jeg synes faktisk, der er allerede nu for rigtig mange, så er du kommet meget, meget dybt, så vi skal lige prøve at bryde det her lidt op. Ja. Din vej ind, og nu kan det godt være, at jeg er lidt fræk, det ved jeg ikke, men må jeg godt være det, Bastian? Fuldstændig, der er ingenting her, du kører bare løs. Godt. Det er jo ikke nogen hemmelighed, at du har en LinkedIn-profil, og der kan jeg jo se, at du startede jobmarkedet som bilsælger. Ja.
Der er vi jo helt tilbage. Hvor langt er vi tilbage der? Uha, jeg startede tilbage i 95, uden kørekort eller noget, og så gik jeg simpelthen i gang med at sælge biler fra en lille butik i Virum. Ja. Og der fik jeg lavet et praktikforløb på, som var en del af sådan en uddannelse, der hedder Engroshandel. Ikke noget specielt fancy, men det hedder det nogle gange, og jeg gik på Lyngby Handelsskole og på Niels Brock, og der var sådan et forløb. Det tog cirka 3,5 år, og så var jeg bilsælger. Ja. Og dengang, da jeg startede, der var jeg anede ikke en brik om biler overhovedet, altså som intet. Men jeg kom ambulerende ind fra gaden og sagde, at jeg vil simpelthen alt om biler, og jeg har altid elsket biler, og det har interesseret mig hele mit liv. Og når man gør det, og man så lige pludselig får jobbet, så står man sgu i en lidt skidt situation, fordi så skal man jo finde ud af, hvad fanden er det her med biler for noget at gøre. Jeg tænkte jo bare, så det er jo meget, altså dengang der har jeg jo været 17 år, ikke? Altså, så der tænkte jeg bare, det skal jeg sgu nok finde ud af. Så lærer jeg selv nogle biler, og den første 2 måneder var jo et helvede, fordi jeg netop ikke anede en brik omkring biler, så derfor var jeg nødt til at sætte mig ind i det hele og lære de forskellige ting at kende, så jeg satte mig ikke lige op for succes fra starten af. Men derfra så begyndte jeg at sælge en bil og sætte mig ind i sengen og engagere mig ekstremt meget. Og lige pludselig så var jeg en af de bedste sælgere i hele organisationen og vandt alle mulige rejser rundt omkring i hele verden sammen med alle de andre bedste sælgere fra de andre butikker og så videre. Så jeg var i bilbranchen cirka 10 år, og det var virkelig spændende, fordi at det der var spændende, det var egentlig at jeg jo talte med rigtig, rigtig mange forskellige mennesker, som havde reageret på en eller anden form for marketing eller branding-kampagne fra det her bilfirma, nu var det Citroën, som jeg solgte. Og det er jo en ret fin del af historien på min rejse, som jeg har været på, fordi at det at tale med mennesker og behovsafdække og være en del af deres brugerrejse for, at de rent faktisk kommer ned i en butik og konverterer, som man gjorde meget dengang. Nu kan du faktisk købe biler på nettet, men det er ikke fordi, det bliver gjort i så stor stil, men det kan du trods alt. Altså om 4-5 år kan man måske, så er det måske bare det, man gør, så måske flere bilforretninger tilbage. Hvad ved jeg? Men dengang, der var det sjovt at være en del af kundernes brugerrejse. Og jeg tænkte jo ikke videre over det, fordi jeg anede ikke, at jeg pludselig skulle kaste mig ud i marketing og stifte mit eget bureau. Så ja. Hvornår stiftede du dit eget bureau? Hvor vi henne der tidsmæssigt? Det gjorde vi i 2006. 2006. Jeg stiftede det med en partner. Ja. Ja, nu kan jeg ikke. Nu kan jeg ikke huske det der med hukommelsen. Dem her, hvornår kom de ind? De her, nu kommer jeg til at vise firmanavn her, men hvornår kom de ind i markedet? Smartphones. Hvornår begyndte vi at bruge dem? Uha. Jeg husker, jeg var til faktisk sådan et iværksætter-event i 2007, hvor at Peter Michael lige havde fået en iPhone 1, okay. Og vi stod inde i en eller anden baggård, sådan 40 iværksættere, og stod bare og på den her telefon, wow. Og synes bare, det var det smarteste, fordi alle knapperne var forsvundet, og man kunne gå på internettet med den, og det var sådan virkelig spændende, at han sad med den her telefon. Han var jo hele arrangementets held, fordi han havde fået en ny iPhone og ligget, jeg tror ikke engang, han ligget i telt eller noget, men ja. Så det vil sige, det var egentlig sjovt. Du har været omkring selv fra 16-17 års alderen, gået ind og faktisk lært den hardcore måde, altså helt fra bunden af, helt fra start, og så kørt den op, blive dygtig, og så set, det her, det er faktisk min passion omkring det her. Og så har du jo lært, og nu skal vi jo så respektere rigtig mange i Facebook-gruppen, at der er jo aldersgrupper fra 16 år og så op til 75. Og der er mange, der ikke kan forestille sig, at der har været en dag før iPhone, men du har jo været med på hele den digitale rejse også. Den vil jeg godt prøve lige at snakke lidt ind i om lidt. Men selve dit bureaurejse, hvordan er den gået? Jamen, den er egentlig gået rigtig godt. Altså, jeg har jo oplevet rigtig mange forskellige ting, ligesom du også har været en del af gamet i mange år, så har vi prøvet det her med at overleve en finanskrise, og vi har prøvet at have kunder, der har lavet masser af problemer, vi har haft kunder, der har været drømmekunder, og vi har haft store kampagner og små kampagner.
Vi har lavet vanvittigt mange forskellige ting. Jeg tror, jeg arbejder med stort set alle målgrupper, der er at lege med, og stort set arbejdet med alle typer kampagner, om det så har været branding, eller om det har været holdningsændrende kampagner, om det har været salgskonverterende kampagner. Vi har stort set arbejdet med alt inden for marketing for de her 14 år her. Godt, så det... Og så en meget sjov ting faktisk også, nu hvor vi talte om smartphone, lige da den kom frem før. Det var jo sådan, at tilbage i 2007, hvor Facebook begyndte at blive et kendt fænomen, eller hvad man skal sige, i Danmark, der var alle, altså der var meget, meget få af de her bureauer her. Der var nogle forskellige SEO-bureauer, men det var ikke, fordi det var specielt meget. Og så var der var ingen, der var jo selvfølgelig, fordi social media ikke var der, så var der jo stort set heller ikke nogen... så var der stort set heller ikke nogen social media-bureauer. Og faktisk var holdningen dengang til Facebook, primært for de allerstørste bureauer, det var i hvert fald ikke, det var en døgnflue Facebook, og det var kun for teenagers, og der var ingen, der ligesom ville røre ved Facebook. Og jeg tror faktisk, vi var et af de allerførste mediebureauer, som annoncerede på Facebook og prøvede det af. Vi havde en, jeg skal lige prøv at fortælle, hvorfor vi egentlig startede op, og hvorfor vi egentlig startede med en mediebureau dengang. Fordi jeg havde en rigtig god kammerat, som igennem den her tid, hvor jeg ligesom havde solgt biler, der havde han ligesom været i mediebranchen. Så han har været på de forskellige, han har været på TV3, han har været på Clear Channel, han har været hos Yahoo og en masse andre forskellige medier, så han havde ligesom al sin viden inden for mediebranchen. Og han, til at starte med, så kom han med en idé, hvor han sagde, hey, prøv, skal vi ikke starte et mediebureau? Så jeg, hvad fanden er det? Altså, hvad er et mediebureau? Det er sgu ikke, hvad et mediebureau laver. Så jeg sagde, et mediebureau, det er dem, der sørger for, at når nu, at der står en virksomhed, der skal ud med et budskab, så har de noget kreativt materiale, som de typisk har fået lavet hos et reklamebureau. Og det materiale, det fortæller den historie, som virksomheden gerne vil ud og fortælle. Og det, som mediebureauet gør, det er, at de går ud og finder målgruppen, og finde ud af, hvor affiniteten er allerhøjest, det vil sige, hvor vi kan ramme dem så specifikt som muligt. Mm. Og så kan vi gå ud og købe de her medier her, og så kan vi få nogle penge for at hjælpe kunderne der. Så det lyder sgu da ikke meget smart. Så jamen, hvem skal vi så gå efter? Så jamen, lige nu, der er en lang tradition for, at hele kulturbranchen i Danmark, de bliver syltet af alle de store medier, fordi de får solgt alle de dårlige medier, og de får nogle dårlige rabatter, og alt kan ligesom... Man kan altid charmere sådan en indkøber på et teater eller et museum eller et eller andet med en god frokost eller et eller andet. Og tænkte vi, det ville være en god idé, fordi så var vi sådan lidt Robin Hood-bureau, der ligesom gik ind og ligesom var the good guys og hjalp nogen, som stod og brug for hjælp. Men vi havde ikke rigtig, vi havde faktisk ikke rigtig de store muligheder for at hjælpe, fordi det var meget, meget svært at komme ind, fordi det var bløde mennesker, og de forstod ikke rigtig, hvad det var, vi gik ind og gjorde. Men vi kunne have sparet dem for tusindvis af kroner hver evig eneste måned, hvis de havde... Det kan også godt være, at det var os, der ikke var gode nok til at forklare, hvad det var, vi lavede dengang. Men det var altså sådan, som vi startede op. Og efter et halvt års tid må vi bare erkende, at kultur- og teaterbranchen i Danmark måske bare ikke var den branche, der ville være smart at så gå ud med. Og så begyndte vi at gå i dialog med en lang række andre virksomheder, blandt andet Fitness World, som vi startede med dengang, vi havde 7 centre i Danmark, og vi åbnede 100 centre sammen med dem, og har skaffet dem 300.000 kunder, og vi har taget deres kost per kunde fra 600 kroner ned til 74 kroner. Så det var en vanvittig spændende rejse. Det tog cirka 5 år, det tog 2,5 år for os at få en konverteringspris på 600 kroner ned til 74 kroner. Så det tog 2,5 år, men det fortæller bare, hvor meget man egentlig kan gøre med digital markedsføring, hvis man tænker sig om, og hvis man gør det korrekt, og laver alle de tests, der skal testes, og der skal laves. Så det, vi ser meget lige i øjeblikket, det er, at folk bare eksekverer med det samme budskab hele tiden, og ikke segmenterer korrekt, og ikke tester ordentligt, osv. Og det gør altså, at man for mange tilfælde bare sidder og spilder sine penge. Og man føler, at man kommer bredt ud, men mange taler simpelthen til de samme mennesker hele tiden. Og det, ja, så det er i hvert fald nogle af de ting, som vi ser rigtig meget i øjeblikket, som godt kunne prøve. Men vi startede med kultur- og teaterbranchen, og vi ville bare gerne ind og være
de gode, der ligesom hjalp. Og så har vi så hjulpet rigtig mange iværksættere gennem sin tid, hjulpet rigtig mange startups med at komme i gang, med nogle startup-venlige vilkår, så det ikke er sådan noget med, at, at de bare skal trækkes igennem hele, ja, hele systemet for at, ligesom at få igennem. Så, og der står vi tit med nogle udfordringer også, hvor de siger, men vi vil gerne lave noget videomateriale, fordi vi har hørt, at det virker rigtig godt. Men vi har ikke nogen video. Jamen, så finder vi nogen, der kan lave noget videomateriale til jer. Så vi er sådan, vi prøver at hjælpe alle de steder, vi kan, når vi, når vi har en kunde inde. Nu sidder vi med det her medie, der hedder Facebook Live, som skulle have været et andet opslag, men det blev så, vi lykkedes alligevel med at komme på. Det er jo ikke nogen hemmelighed, at du er jo, som Digital er jo partner for IVN, og du har i forvejen et produkt, der er skarpt, der er skåret skarpt ud, dit hjemmeside ser sindssygt godt ud. Du har en pris. Tak. Velkommen. Du har, jamen, eller så var det, havde du ikke været på IVN. Vi prøver faktisk at samle nogen, der har noget. Jamen, vi har både ungbyrå, vi har, hvis jeg kalder dig et modent bureau, kan man godt kalde dig det? Ja, det synes jeg godt, man kan. Ja. Men du har rent faktisk formået ved, at du ligesom har haft den her rejse, og ligesom transformere dit produkt, som er svært at forstå for os andre, og transformere det, så jeg kan forstå det, og det er faktisk en cadeau til dig. Og så lave en pris, der er billig, men du har rent faktisk på IVN lavet en endnu billigere pris, medlemspris. Jeg vil lige ind og tjekke, hvad det er for et tilbud, du har lagt ind. Er det korrekt, at man sparer 500 kroner om måneden for dit produkt? Ja, det er det. Ja, det vil sige, for 99 kroner, så kan du faktisk, altså herovre i Jylland, der er det, der er sparet, det er tjent. Så får du faktisk 400 kroner at arbejde med. Er det korrekt forstået? Ja, det er det. Jeg vil prøve at forklare sådan lidt, ja, hvad tankerne er bag det her. Hvis jeg, må jeg lige forklare sådan. Ja, fordi nu skal vi skal høre dit produkt. Hvad er det for noget? Og hvad er ja, det? Lige præcis. Ja. Så faktisk, så bare lige for en krølle på halen for den tidligere historie, der købte jeg min daværende partner ud i 2010, og har drevet bureauet alene siden. I 2014, der synes jeg, det var, der kunne jeg mærke, at der var rigtig, rigtig mange små og mellemstore virksomheder, som kæmpede med at få gang i noget ordentligt digital markedsføring. Vi så rigtig mange stadig købte direkte af medierne, hvilket er et stort problem, fordi typisk, man kan sige, det der er det vigtigste i det her, når man taler marketing generelt, det er, at du skal gå ud og have, altså man taler meget, når du er til hos et bureau, så taler du meget dækning og frekvens. Og dækning og frekvens er der ikke nogen almindelige mennesker, der sidder og tænker over. De tænker bare, markedsføring er markedsføring, og jeg skal bare have mit budskab ud, og så skal jeg nok lykkes i et eller andet omfang. Men det vigtigste overhovedet, det er dækning og frekvens, fordi det er det, der skaber en effektiv marketingkampagne. Så man skal altid gå efter den højeste dækning, eller den bredeste dækning, og en høj frekvens, uden at frekvensen bliver spammende. Og dækning, det er ligesom, hvis man definerer en målgruppe, for eksempel kvinder 20-40, så er det din målgruppe. Og hvis du kun vil ud på Sjælland, så vil der være x antal kvinder i alderen 20-40 på Sjælland. Lad os sige, der er en million. Så det er din potentielle målgruppe. Det vil sige, du skal have en så høj dækning af den målgruppe som overhovedet muligt. Og så skal de personer, som du påvirker, de skal se det et vis antal gange, før de reagerer på det, og før de forstår det. Og årsagen til, at man skal gøre det er fordi, at i Danmark, der bruger vi et sted mellem 17 og 18 milliarder om året på annoncekroner. Og det er man nødt til at forholde sig til. Og man er også nødt til at forholde sig til, hvordan markedet ser ud, og man er nødt til at forholde sig til, hvordan konkurrenterne, hvor meget konkurrenterne bruger. Fordi hvis du har fire konkurrenter, der bruger 20 gange så meget, som du bruger, så har du en udfordring, fordi så bliver du nødt til at finde et sted, en eller anden form for white space, hvor du kan gå ud og eje det marked. Så jeg kunne se, at der var rigtig store udfordringer med det her i forhold til små og mellemstore virksomheder. Og derfor så lavede vi et selskab, der hedder Synthese Digital. Og Synthese Digital er lavet til små og mellemstore virksomheder, som gerne vil have hurtig, nem og effektiv digital markedsføring, uden at de skal tænke specielt meget over det. Det vil sige, at her der laver vi pakkeløsninger, hvor vi kan skabe masser af trafik til sitet, og vi kan skabe salg i forhold til de her pakker. Og der definerer man egentlig bare sin målgruppe. Man vælger, hvorfor målgruppe man gerne vil ramme, og så vælger man, hvor mange penge man egentlig gerne vil bruge på det. Og så sætter vi alt op. Vi smider pixels på jeres site, så I kan sørge for at indsamle cookies. I skal ikke røre en finger.
Vi laver HTML5-banner, så I får fuld bannerpakke i HTML5, lækker design og engagerende osv. Og så kan vi sætte kampagnen live inden for 5 dage. Så så nemt er det egentlig. Vi laver en tretrinsraket, så det bare var nemt at gå til. Og ud over det, når man så bruger en masse penge på at få, og en masse energi på at få mennesker ind til sit website, så skal vi have en krog i de mennesker, som så kommer derind, fordi de har vist interessen, de har reageret på vores budskab. Så skal man bruge retargeting for ligesom at genvinde deres interesse og få dem tilbage på site igen, så de kan konvertere. Og der har vi lavet sådan en abonnementsordning, hvor man bare betaler en flad pris om måneden. For mig var det egentlig meget vigtigt dengang, at den pris per måned var så lav, så alle kan være med. Fordi der er mange, der har de her 15.000 om måneden eller 20.000 om måneden. Men det er der mange små og mellemstore virksomheder, der ikke kan være med på. Så for mig var det også sindssygt vigtigt at få prisen så lang tid som overhovedet muligt. Det betyder så også, at vi er nødt til at lave et abonnement med en binding på minimum 12 måneder, fordi vores break-even ligger meget, meget sent inde i processen, fordi at vi skal betale banner, og vi skal betale for opsætning og alle de her forskellige ting. Så vi har ret mange udgifter forbundet med det. Men det gør ikke noget, så længe at det er et godt produkt. Så det der egentlig er, det er, at det koster 3500 om måneden, hvis man binder sig i 12 måneder, og 3000, hvis man binder sig i 24 måneder, og hvis man binder sig i 36 måneder, så koster det 2500. Og vi giver 20% rabat på de IVN-kunder, som signer sig op, og som er en del af IVN, for at støtte op omkring netværket. Vi synes jo, det er et vanvittigt fedt netværk, og et virkelig, virkelig sejt initiativ, Martin, som du har skabt på banen. Så kæmpe kado til det, og det vil vi også gerne hylde ved at give nogle specielle priser. Men årsagen til, at vi egentlig kaster os ud i de her bindingsperioder, det er fordi, at retargeting skal du altid bruge, og det skal altid være et aktivt spor. Fordi ellers så går du bare glip af rigtig meget forretning. Og det kan ikke siges godt nok. Og du får også rapportering og mulighed for at skifte materialer og alt sådan undervejs. Så vi hjælper med det hele. Ja, det er godt at høre, og tak for din indsats i hvert fald. Vores øvelse, det er jo, at nu har du jo været det selv i hele din karriere. Vores øvelse, det er jo, at vi har den her store gruppe, vi har godt 38-42.000 af daglige aktiver med en aktivitet inde i Facebook-gruppen, så det er like, kommentar eller et opslag. Det er jo rigtig, rigtig meget. Ja. Det vil sige, det er 50% ud af de 4.000 reelt, der er aktive hver dag. Vores øvelse, det er jo, når vi har lavet den her medlemsklub herovre, så siger vi, at vi bevarer vores community, som det er. Altså lille Sofie, som har en webshop, hun skal bruge et nyt logo, nogle nye billeder. Hun spørger ind i gruppen, er nogen, der leverer det. Det er rigtig, rigtig godt. Jeg kan bare... skal jeg passe på, hvad jeg siger, fordi jeg ærer alle vores medlemmer. Men nogle gange, så er lille Sofies kravspecifikation til fotografen er måske lidt mangelfuld, så det billede, hun får, er ikke altid helt fornuftigt. Og det går det stærkt en gang imellem. Og det er et af vores grund-DNA i medlemsklubben, hvor vi siger, eller fordelsklubben, hvor vi siger, vi vil godt prøve at ramme nogle partnere, der leverer nogle produkter med en god service, med en god rabat, men de har egentlig også selv været med på rejsen. Men de er også lidt kurateret, fordi hvis du ikke får kunder derover, så er du ikke med i fordelsklubben. Men selve den kommunikative opgave, og nu har du jo været i den her digitale rejse, har du godt råd til, hvad os bagved i vinden, hvad vi kan gøre for ligesom at kommunikere det bedre ud? Det var en lang smøre. Altså, kommunikere ens generelle budskab ud, eller kommunikere ud i gruppen? Ja, selve den gruppekommunikation, for jeg døjer med, der findes store grupper herhjemme, og der er grupper med forskellige formål, og grupper med forskelligt DNA i. Altså, jeg er med i nogle køb-salg-grupper, jeg cykler det en gang imellem, så kan du købe et forhjul, og det går så stærkt. Der er formålet meget, meget simpelt, men inden vores er det råd og sparring, ja. Og så har vi koblet fordelsklubben på. Mixer vi to budskaber her, eller hvad gør vi her? Er det svært at forstå? Har du godt tip til os? Jeg tror i princippet, det har noget at gøre med, at mange medlemmer herinde måske er helt nye i gamet. Og man kan sige, en ting, som jeg tit har talt, når jeg taler med mange af mine nye kunder, så den første snak går meget på, hvad gør de i dag? Og det vi egentlig plejer at sige til dem, er, at man kan jo ikke gøre brug af de muligheder, man ikke kender.
Så hvis man ikke kender muligheden, så er det også umuligt at få alle fordelene, som de muligheder bringer med sig. Det er jo lidt det samme her, fordi at en ung pige, som har startet sit eget firma op, ved, at hun skal have et logo, ved også, at hun skal få taget nogle billeder osv. Men der er så mange af de her detaljer, som hun ikke kender til. Men det, man måske kunne opfordre til i gruppen, det var måske, at man prøvede at dele noget viden, sådan så man ikke kun bruger netværket som, hey, jeg skal bruge en grafiker, eller jeg skal bruge en webmand, eller hvem kan hjælpe mig med det her, og så videre. Men måske opfordrer nogle af medlemmerne til også at sige, hey, prøv at høre, jeg har lige hørt den her podcast, den giver et rigtig godt perspektiv, hvis man står og skal starte en webshop op, og man har brug for at vide lidt omkring konverteringsrejsen. Det kan være en, hey, jeg har forstand på det her, jeg tager billeder hver dag til forskellige virksomheder, det er mit fagspeciale, jeg vil gerne lige give 5 inputs til, eller 5 gode råd til, hvad man egentlig kan gøre. Sådan som man, min mor har altid lært mig, at man skal give mere, end man tager. Og det er egentlig ret fint mindset at have, når man er en del af et netværk. Og det er det, der gør, at et netværk bliver sundt og frodigt og skaber rigtig meget værdi til alle medlemmer. Så jeg vil helt klart opfordre, at man giver mere, og så tager, når man har behovet. Og hvis man giver, så kan man også, så kan medlemmerne også bare komme med gode input og gode råd. Hvis jeg har lige hørt en fantastisk podcast om en mand, som jeg ser rigtig meget op til. Sådan en kunne jeg jo dele, fordi hvis jeg deler den podcast, jamen så kan jeg få andre med på den rejse, og så kan jeg sørge for, at andre mennesker får mere indhold ind, som både kan skabe inspiration og viden, så man ikke sidder og ser Netflix hele dagen, eller man ikke er ved at gå helt til i de her coronatider, eller du kender også lige så vel som mig, nogle gange har man siddet væk helt gravet i arbejdet hele aften, og har måske bare lige brug for et eller andet end det. Og der kan sådan en podcast være vanvittig god. Eller det kunne være fedt bare lige at scrolle ned igennem. Ikke? Jeg ved ikke, om det... Det giver et godt... Det er jo, du vidste, at jeg kan stille det her spørgsmål til. Det giver det er jo et skud fra hoften fra din side. Jeg var spændt på at se, hvad du sagde. Ja. Det vi prøver at gøre med det her Facebook Live, det er, at vi tager ressourcepersoner ind og sidder og snakker en halv times tid. Jeg fik faktisk lige et hint her den anden dag, at sige, dem vi laver her, laver dem som podcast også. Det vil sige, at vi kan rent faktisk... Ja. Den her snak, så har vi en halv time med ressourcestærke personer, og så har vi podcast-medier også. Bliver, ja. Bliver det for mange kanaler, vi sidder med, eller vil det også være godt? Du har jo faktisk kommet med noget nu, der er dyb viden inden for retargeting, som jeg ikke vidste noget om. Jeg bliver meget klogere på den her halve times tid. Ja, det vil jeg jo gerne mangfoldiggøre. Jamen, det er jo dit fag. Det vil jeg jo gerne mangfoldiggøre, så andre også kan få den viden at høre, og vil podcast og koble på, vil det også være et medie, vi kunne operere med, set fra dine øjne? Ja, så det er, altså det er jo det, der er så fantastisk her, og det, der er, det som jeg synes, at alle skal huske på i de her svære tider her, det er, at vi skal, når tingene bliver lidt, hvis man sidder og bliver lidt frustreret over, hvordan tiden er, hvordan markedet er, og pludselig er der noget, der hedder corona, som påvirker os alle sammen, så synes jeg, det er rigtig vigtigt, at man lige prøver at få sat det rigtige perspektiv. Og det rigtige perspektiv er, at punkt 1, at vi er sunde og raske. Punkt 2, vi bor i et lille smørhul, Danmark, som har, altså, hvor vi er ekstremt privilegerede. Og så har vi adgang til internettet. Vi har adgang til internettet 24 timer i døgnet. Der er alt den viden, vi overhovedet kan få. Så vi lever i et godt dannet samfund. Og man kan sige, at det, der er væsentligt for dig, Martin, det er jo, at du har jo skabt en fantastisk business. Så det her, det er jo din business. Og jeg vil sige til dig, som så mange andre businesses, at når det er, at man har en forretning, hvor det handler om at skabe indhold og engagement og alt muligt andet, så har vi adgang til de her forskellige kanaler. Jeg bliver tit spurgt om, skal vi være på alle kanalerne? Skal vi være på Twitter, TikTok, Pinterest, Facebook, Instagram, Snapchat? Skal vi være på dem alle sammen? Og det siger jeg altid nej, det skal du ikke. Du skal være der, hvor det giver mening, og hvor du kan overskue det.
Fordi det vigtigste er, at du kan overskue dig, at du synes, det er sjovt at kommunikere på de her platform her. Men et netværk som det her, der, det hele handler om content i dag. Vi skal have så meget content ud at leve som muligt. I Danmark er vi en lille smule forlegne med content, fordi vi kan ikke rigtig lide at spamme, og vi synes, det hele er sådan lidt anmasende og så videre. Men jeg tror på, at hvis man kommer lidt ud over det, så skal man igen have det rigtige perspektiv. Og det rigtige perspektiv er, at så længe du skaber værdi for dine brugere og dem, der læser det, så har det intet med spam at gøre. Hvis du hele tiden skriver, at nu er jeg også lige ude at hente en kaffe nummer 3, og mandag på en fredag, eller sådan, du ved, hele tiden, hvor det bare er støj og ævl, så skal du ikke bare poste ud. Men hvis du har noget på hjertet, og har nogle gode budskaber, har nogle gode eksempler, har nogle gode cases, så synes jeg bare, at jo mere content du kan pushe ud, jo bedre er det. Og det, der så er genialt her, det er, at vi har jo alle sammen kun 24 timer i døgnet. Men det, der er det smarte her, det er jo, at du har fundet et fantastisk format her, hvor du kan køre livestreaming, og du optager det samtidig, og så poster du på væggen bagefter. Det vil sige, at du bringer det her content, som du har skabt, det bringer du, og det kan alle herindefra i princippet gøre. De kan skabe deres egne kanaler også, og tale om det, de nu vil, om de laver silkemalerier, eller om de laver knaller der, eller om de har fundet en eller anden ny app til et eller andet. Så handler det jo om, at det marked, du bevæger dig i, der er der jo nogle mennesker, der har en lang række behov. Og grunden til, at du er relevant i dit virke, det er jo fordi, du går ind og dækker de her behov. Så alle dem, der har det her behov, som du går ind og dækker, de vil føle, at det, du skriver om, skaber værdi, hvis du kan formå at gøre det, så det ikke virker trættende og anmasende. Men det, der så er det geniale her, det er jo, at ud fra den her livestream her, der kan du både lave indhold til Instagram, hvor du kan lave små bidder og referere over til gruppen her, eller referere over til en landing site, hvor du kan køre hele interviewet. Du kan smide det op på YouTube, du kan smide det på Vimeo, du kan smide det på podcast, du kan skære det op og dele det på alle mulige forskellige kanaler. Så det hele handler ikke om at tænke sådan lidt smart og sige, hvordan kan vi bruge vores tid bedst? Hvordan kan vi komme smart ud på de her kanaler her? Fordi det er jo dine owned og earned kanaler. Og alt, hvad du smider ud i, det bliver til owned media. Så jeg synes jo bare, at det med, i det omfang, man kan overskue det, og i det omfang, man føler, det skaber værdi for brugerne, der skal man bruge i alle de kanaler, man overhovedet kan. Det synes jeg vil give rigtig god mening. Og man skal slet ikke føle det anmasende. Så længe man bare respekterer brugerens tid, har en ordentlig lyd og noget ordentligt på hjertet osv., så synes jeg, det er helt fint. Bastian. Så det vil jeg klart gøre. Podcast er en glimrende idé. Elsker formatet. Godt. Bastian, vi har brugt lige nøjagtigt 32 minutter. Jeg tror, det er i det her format, så vi kunne snakke i timevis, kunne vi. Kan jeg høre. Du har jo en grundviden, der er sindssygt god. Retargeting, der er vi blevet en del klogere i hvert fald. Jeg synes, gå ind og find Synthese Digital. De har beskrevet det rigtig, rigtig godt ind på hjemmesiden der. Så igen, du får lige ros heroverfra. Vi sidder og roser hinanden, det er rigtig godt. Tak. Du har et skide fedt tilbud ind på IVN, Forholdsklubben. Det siger jeg tak for, at du reelt har givet så meget derinde. Så det vil sige, hvis du har en idé, 99 kroner, kom ind, så sparer du 400 kroner. Det er jo igen rent salg, vi sidder og snakker om her. Men jeg tror faktisk, at du har et produkt, der er noget værd for den enkelte iværksætter. Så tror jeg faktisk, det er godt. Ja. Og det er jo rart at høre dig som fagmand egentlig supportere det, jeg lige siger her, den rejse, vi er på. Fordi vi har gået og knækket lidt og været lidt følsomme omkring det her community. Men igen, det giver viden, det giver noget basalt noget til den enkelte værksted, det vi gør her. Så, det gør det i hvert fald. Og tusind tak for hele din indsats, Martin. Det er så stærkt. Tak skal du have. Godt. Og, vi må hellere stoppe her, Bastian, så vi ikke skammer roser hinanden helt godt. Det er jo hårdt, det er jo hårdt fysisk arbejde. Og igen. Ja. Og man er velkommen til også at tage fat i mig, hvis man har yderligere spørgsmål. Jeg er forholdsvis nem at finde, og jeg elsker at tage med mennesker, så I rækker bare hånden ud, hvis der er et eller andet, jeg kan hjælpe. Så det vil jeg glæde at gøre. Tak skal du have, Bastian, og du kan ikke se mig, men vink lige med hånden. Det var Bastian fra Synthese Digital, og jeg siger tak for jer, der lyttede med. Vi kom lidt sjovt ind, men vi fik en god halv times tid, hvor vi blev klogere. Vi hørte den digitale rejse, vi hørte Bastians rejse. Jeg glæder mig til at se jer igen om et par timer. Kan I have det godt?